Det er fede billeder af starten, der går. Almskov altså afsted her. Mikkel C. rykker op som toer her allerede. Så har vi Brunsborg her også, der er kommet godt med. Ligger altså ikke helt. Ja, bliver passeret her af Peter Helund i Mercedesen. Helund, der havde bedste udgangspunkt i heatet i går, forbremser sig for enden af langsiden allerførste gang, og så var han altså sat helt bagud af dansen. Formåede dog at komme op igennem rækkerne, men det her, det er spændende, for prøv lige at se her. 4 superbiler i en. Og Helund attackerer her, går op og tager andenpladsen på vej ind i Big Mac. Imens Mikkel C. og Birk Motorsport altså er gået i front forbi Almskov. Og formår de nu at blive på asfalten her, så tror jeg godt, vi kan få noget rigtig spændende ud af toppen her. Men her der er jo intensiv kamp, så jeg synes ikke, der mangler noget i forhold til sprintrace. Vi kæmper jo fra start til, jeg går i pit, og Marco han går ud og kæmper videre med det, som jeg har ligesom overleveret til ham. Så jeg synes, det er blevet en sindssygt fed klasse. Vi har også fået nogle fede biler med. GT3-biler, som de er jo hurtigere end vores. Det er de selvfølgelig, men vi kan være godt med og kæmpe sammen med dem. Så jeg synes, det er en sindssygt fed klasse i forhold til, hvad vi kan lave hjemme. Fedt, at du er tilbage, Mikkel.